i et samfund som vores, der er jo noget, der hedder rettigheder og medansvar. Og jeg er sådan lidt tørt, det lugter lidt af grundlov og menneskerettigheder og paragrafer og alt muligt. Hvad fanden går det egentlig ud på? Hvad må man? Hvad skal man? Hvad må man ikke? Og så videre. Det vil jeg gå ud og spørge nogle folk om nu. Hej. Hvis jeg siger rettigheder og medansvar, hvad tænker du så? Ja, det, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke lige. Så tænker man, man har ansvar for nogle ting, og... Det ved jeg ikke lige. Man skal selvfølgelig tage sig godt af sin næste. Med medansvar, så mener jeg, at vi alle sammen har et ansvar for, at vi har det godt. Så siger jeg, hvem der laver mad. Måske også, fordi jeg er lidt sulten. Hvem må slå dig? Hvem der må slå mig? Ingen. Det må mine kammerater, hvis jeg opfører som en idiot, når jeg er fuld. Der er sgu ikke nogen, der slår mig. Ikke nogen. Det er det ingen. Nej. De har ikke ret til det, jo. Hvem må du slå? Jeg må heller ikke slå nogen. Må man slå sine børn? Nej. Må du kalde din lærer et dumt svin? Det må jeg bestemt ikke, nej. Det må jeg gerne. Man skal ikke kalde sin lærer et dumt svin. Det vil jeg ikke sige... Nu siger du, man skal ikke, men må du gøre? Nej, det må man vel ikke. Kommer lidt i tvivl? Ja. Altså, det må jeg vel godt, det kan jeg vel sagtens gøre. Men det... det er ikke ligefrem pæne ord. Nej, men det kunne også være, at han var et dumt svin. Så kan jeg blive dømt for at kalde dig dumt svin? Næ, tror jeg ikke engang. Kan jeg blive dømt for at kalde dig perker? Ja, det kan du godt. Må jeg kalde dig jydesvin? Det må du gerne, for jeg er fra Jylland. Jamen, det kunne jeg godt høre. Ja, ikke? Så længe man er det, eller hvad? Så bare så længe man siger bøssesvin til en bøsse, så må man godt. Det må du gerne. Og nævn en menneskeret. Jeg kan ikke komme i tanke nogen. Ligestilling. Jeg har rettighed til at ytre mig. Har ret til at ytre vores mening. Og jeg har rettighed til at tro på, hvad jeg har lyst til. Og sove, for eksempel. Men hvad jeg har lyst til. Ytringsfrihed er vel også en menneskeret, hvad jeg mener. Jeg har ret til at få den uddannelse, jeg nu gerne vil have. Mad er en menneskeret. Ja, det er det. Har du så fået den gratis derinde? Nej, den har jeg så købt. Må forældre læse deres børns sms'er? Nej. Det er svært. Ja, den er svær. Altså, man skal da have noget privatliv. Og det skal folk også respektere. Nej, det synes jeg jo ikke. Men altså... Det synes du ikke. Må de? Det kommer lidt an på alderen. På barns alder. Altså, når de kommer med teenageårene, og de begynder at sende nogle hadesms til en anden, så er det okay, synes jeg. Indtil de er 18, ja. Det må de vel egentlig godt. Der er godt nok mange bud på, hvad det her det går ud på. Og måske en lille bitte smule forvirring. Så derfor så er det vigtigt, at I nu sætter jer ned og prøver at finde ud af, hvordan pokker kan man kommunikere det her ud, så selv jeg kan forstå det.